synes jeg, i kan man sige, ganske specielle situationer. Okay, det er klart. Jamen, det mener jeg bestemt, at det er rimeligt. Hvis der er nogle patienter, man kan se, at med de undersøgelser og den kliniske erfaring, man har, at det fører ikke til noget, så mener jeg, men så kan man passivt, det vil sige, så kan man tage antibiotika, kan man tage fra dem, og man kan slukke for respiratoren. Ja, kan man sige, ved nogle ganske, ligesom som jeg fortalte om, nævnte det der sådan nogle smertetilstande, kan man sige, ved klienten med de der, hvor det er simpelthen så frygteligt, og der kan være nogle andre ting, hvor man godt kan sige, at det var nok rimeligt, at man medvirkede til det. Ja.